Det er mig, Victoria, og jeg skal lave en video igen. Det er en, hvor man skal slå hinanden, og jeg har min rigtig gode ven med, som jeg måske rigtig killer. Jule! Og hun har også sin egen kanal. Sig, hvad den hedder. Julia Hylden S. Ja. Så lad os komme i gang. Vi har hver 6 ting, så vi skal slå hinanden med. Ja, og vi viser det til jer, før vi slår hinanden med. Og man har 3 ommer, så hvis man slår sådan her, og man ikke ved, så har man en mere, og en mere, og en mere. Hvem starter? Vi slår sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Spænder du? Jeg kan ikke finde ud af at spænde. Kan du ikke bare binde dem rundt sådan her? Sådan der. Hvad var det? En ommer. Blyant eller hvad? Nej. Og man har et gæt. Hvad var det? Så lægger man den her, når den er færdig. Det du gør, det er bare, at du sætter dig bare så tæt ind, hvor du kan. Hov, prøv lige vent. Nå, vi havde 2. Nå, brug bare 1 ad gang, ikke? Jo. Din hånd? Nej. Lego Friends? Nej. Og så må man kigge. En hest? Nej, bare kig. Taperulle! Kunne du ikke have lagt den på siden? Nej, den skulle vende sådan her. Jeg føler så også, var så elegant med det her på, altså. Mm. Sko. Hvad var det? Bog. Jeg har bare gjort sådan her, så hiver her. Jeg tager vores fine baggrund med. Er du klar? Ja. Er du klar? Yep. En sten. Nej. Den er krokodille en. Nej, du må kigge. En hoppebold. Ja. Er du klar? Nej. Nu er jeg. Ballon. Ja. Ligner en banan. Ja. Værsgo. En sten. Nej. Den er tape-klippet. Nej, du har et trick mere. En taperulle til. Nej. Kig. Højtaler. Au. Vi kan lave ligesom han er dem her, som vi vil.
Den der snemand ting. Nej. Hvad er det? Må jeg se? Pensel! Hvad så gjorde du? Først gjorde hun sådan der. Så gjorde hun sådan der. Hov. Der er 2 ting tilbage for mig, ja. Det er da også for mig. Nej, det er 3. Der har også 2. Er du klar? Ja. Husk at vise det. Bog. Ja. Ser ikke. Glamourøse. Hvad var det? Hvad var det? Skal du have et træk til? Blyant. Nej. Pensel igen. Mhm. Jeg havde 2. Det er så også en make-up pensel og en malerpensel. Det er ikke det samme. Åh, hvor hamløs. Jeg ved godt, hvad det er. En terning. Jamen, men hvad for en terning? En af de der professorterning. Ja. Yeah. Jeg kan mærke, at jeg bliver ved med at sidde fast i min bord. Og så fordi du tabte den. Ej, Fordi du gjorde sådan her op i mig. det var faktisk lige reddet min frisyr. Og den sidste ting. Den sidste og den bedste. Prøv lige at se mit ansigt. Jeg så det ikke. Pensel. Nej. Jeg ved ikke. Stop. No. Det var så alt det, vi havde for jer i dag. Startede du? Havde du ikke mere? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Det er 6. 1, 2, 3, 4. Jo. Det glemte jeg. Det var bare for sjov. Altså. Hun driller en gang imellem. Og jeg føler mig lidt sådan en. Hun føler sig som en dronning, og det er, bliver hun aldrig. Så. Puderpensel. Nej. Duk. Nej. Saks. Nej. Hvad er det? Hvor spændende. Jeg gjorde sådan her på det. Det var det. Ikke også? Det var sådan lidt. Godnat, mine damer og herrer. Nej, okay. Gå ind og se, hvad det er, vi har lavet. Og gå ind og kig min video. Jeg har 2. Jeg har Victoria Thybo, som jeg måske kigger på nu. Og så har jeg en, der hedder Victoria Panda. Ja! Kig lige på mine, hvis I er der. Julia Hylden. Yes. Jeg har faktisk alle Disney-kort. Så kom over til kom over til Forbergade nummer 9, så kan I få hele min kort. Du skal jo ikke sige, hvor du bor, vel? Prøv at tænke, hvis dine børn lokker. Så er jeg lidt ligeglad, jeg kan besvare mig selv. Ja, jeg har slået hul i hovedet på en. Så Det- kom ikke for tæt på os. Hej! Glamoris. Hej.